en smuk pige flytte ind i det frie værelse. Hvorfor? Så vil I få jeres drømme opfyldt. Og knip en ko. Øj, hvor er du grim om morgenen. Skulle du ikke have været på arbejde, eller hvad? Ja, så kom der lige sådan et program om noget med blomsterompotning, jeg skulle se. Jeg gider ikke lyve igen, hvis Netto ringer. Jeg har med mig syg. Hvor fedt det. Jeg tænkte, nu hvor Søren har flyttet, om vi skulle lege værelse ud til en sild i stedet for. Tror du, hun kunne ud og bo her sammen med os? Ikke hvis hun er normal og tilpasset, men det kunne være rart med lidt kvinde i selskab. Jo lækre veninder har hun. Ja, og jo mindre sandsynligt er det, at hun gider bo. Det har jeg tænkt på. Vi får munden til at flytte ind i en lille værelse, og så med alle den boliglød bliver ikke noget problem. Skulle du ikke have været på arbejde? Jeg er syg. Vi kan være glade for en overlevende natten. Så mange gange er der andet end de der rulekuverter. Ikke til dig. Håndskrevet til Bosse. Alrighty. Fuck. Hvem er det fra? En fyr, jeg mødte til min farfars 85-års fødselsdag. Han kommer fra Gdansk. Så han er ikke dansk. Haha. Nej, han er polak, som kun kunne være det i 80'erne. Igor Fatski. Fatski. Jeg fatter heller ikke en skidski. Du slinger ham bare ud af ærmet, hva'? Jeg vil lave sådan en polak egentlig til sådan en 85 sønderjysk fødselsdag. Det fatter jeg heller ikke helt, men jeg tror, det var noget med, at han var guide på en af Tante Bertes bustur. Altså, det må man altid få sådan en helt vildt klam gave. Ja, polsk designerbestik. Til gengæld lavet i Taiwan. Nå, men hvad så med ham Fatski? Jamen altså, vi havde overhovedet ikke snakket sammen, ikke? Og min onkel Jørgen, han kværnede bare derud af i en lang smørende tale, ikke? Når der røg grus i maskineriet, var du ikke bleg for at hive skovlen frem, og så skovle det ud af maskinen. Ja, den tale holdt du også til fars 80-års fødselsdag. Den er ikke blevet bedre med åren. Du var heller ikke bleg for at bruge en pensel, når der kun var nogle få sten, som skulle fjernes. Jørgen, det er vist dig, der er næst for god. Og når der var lidt fin grus, var du nænsom nok til bare at puste lidt til. Jeg har fattet, at far fik fjernet det grus. Jorgen, no good. Efter det var det bare meget nemmere sådan at få overstået den familiefest. Han fyrede bare no good af til det hele. Sex without rubber, no good. But fun. Skål. Vi lavede endda en no good sang. No good for you. No good for me. No good for anybody else but you. No good for you. No good for you. No good for Og så var der fanden to ved mig. you. Igor, you have to visit me in Copenhagen. Yes. Yes. Ja, han ringede et par dage senere, og allerede der gik han mig rimelig meget på nerverne. Så jeg ved ikke, hvordan jeg skal kunne holde til ham en hel weekend. Jamen, hvornår kommer han? I morgen! Ja, det har vi ikke tid til. Vi skal have fundet en ny lejer, så du må underholde mig alene. Vi har besluttet at lade en pige flytte ind i kollektivet. Så du må nok tage det lille værelse. Hvorfor det? Jeg kan ikke forstå, at det er så svært, altså. Okay. Lad os prøve at tage det en gang til. Du kan også godt have noget på den dumme igen, ikke? Du ved sex. Jeg har efterhånden hørt rigtig meget godt om det. Og hvor møder man kvinder henne? Jeg kan bare ikke se, hvad det har med mig at gøre. Man møder dem på sin arbejdsplads, på sit studie, i byen, eller der, hvor man bor, ikke? Ja, eller bagerst i Ekstrabladet, men det er så rimelig dyrt for det. Og det er ikke din livsstil, vi kritiserer her. Overhovedet ikke. Du vil også gerne prøve det der sex, vil du ikke? Du ved, sådan noget, det bliver en kærlig over for hinanden, ikke? Mænd og kvinder, ja, der er så nogen, der tyr til samme køn. Eller dyr. Eller lidt gaffatape og sådan en hamster ikke kan gøre den samme. Det er bare altid mig, der får lorten, ikke? Der er jo ingen, der gider bo i en lille kamp. Nej, men hvorfor skal jeg så bo der? Jeg læser ret meget på mit værelse, ikke?
Du læser min bare røv. Det gør jeg da. Det gør du da ikke. Hvornår har du sidst læst den? Det er et par dage siden. Det var da også på porno, hvad? Når jeg læste noget teori. Om hvad? Det kan jeg ikke huske. Nej, der kan du bare se. Du kan da bare aflevere dit værelse, hvis det var. Hvorfor skulle jeg det? Du siger, at jeg skal aflevere mit værelse. Det gør jeg da ikke. Det gør du da. Det gør jeg da ikke. Det gør du da. Du er bare sur, fordi jeg spiste din mad. Det har da ikke... det har da ikke noget at gøre med en skid, altså. Hvis du havde afleveret den bold dengang, havde vi vundet den finale. Som om, at du havde fået den i kassen. Du kan sgu da ikke engang slå en søm i en lort, uden at ødelægge begge dele. Kom jo ikke sammen med hende mere. Nej, men det havde jeg måske tænkt mig. Du kaldte hende en ledsmatso. Det lød ikke på mig, som om der var amoriner i luften. Det er typisk dig, at vi bliver ikke opdaget. Det var også så tæt her på, at vi slap fra far. 2 17-årige knægte nærmest balsamerede Jægermeister til Indre Missionsfest, you're right. Hvad så med dig og din alternative eksamenslæseform? Det er meget mere effektivt. Ja, du gjorde det bare ikke rigtigt. Hvorfor fik du så også kun 5? Jeg skal nok tage det lille værelse så. Okay. Typisk der er noget det der med finalen. Ja, så gider jeg ikke høre mere med jeres diskussioner. Det henter Igor. Ses. I like music. Elvis. Love me, so forth and so forth. Good. Yeah. Julio Iglesias. No good. Friendship. Good. Whom people say is not my problem. No good. System. Government. Difficult. Capitalism. Good. Socialism. No good. No. Понимаешь? No good. О чем можно говорить? Футбол. Yeah, football. Лаудру. Очень хорошо. Техник у него good. В бывшем Пребенелкер. Хороший. Strong legs. Schmeichel. Strong. Dinamarca. Ja, det bliver 46 kroner. You have to pay. Nej, det er ikke godt nok. Jeg tror, vi skal skrive det mere neutralt. Vi er 3 unge fyre, der gerne vil have en kvindelig logerende. Hallo, siger ordet desperat dernede. Hvorfor skriver du ikke bare, vi har brug for fisse, at du er en kvinde, så kom og flyt ind. Så skriv kollektiv, søger kvindelig bofælle. Nej, det er stadigvæk ikke godt nok. Altså, det skal være mere raffineret, det skal have sådan en touch af genialitet. Det skal virke henkastet. Og samtidig være elegant og overlegent. Ja, nu har du rakket alle mine forslag ned, jeg kan sgu da ikke finde på mere. Okay. Nu er jeg den. Er du klar til at høre efter? Ung kvinde søges, der har lyst til at bo i et trygt kollektiv. Det er en god indledning, som blidt og nænsomt tager dem i hånden og fører dem videre ind i annoncen. Okay, Rikke, prøv at høre den her, ikke? Der har lyst til at bo i et trygt kollektiv. Altså som om jeg har lyst til at bo i et klamt kollektiv. Og hvis man ligefrem gør reklame med, at det er trygt, ikke altså? Hej. Hvor vi er der for hinanden. Det er en god måde at skrive vi sociale på. Okay, nu bliver bedre, ikke? Hvor vi er der for hinanden. Altså, excuse me, er det ikke sådan, at man holdt op med at skrive i 70'erne? Men også altid er med på lidt spas og ballade. Her får vi skrevet på en god måde, at vi kan finde på hvad som helst. At der er gang i os. Men også altid med på lidt spas og ballade. Altså, hej. Skriv det! Ja. Men faktisk godt at høre Igors digtoplæsning. Han var genial, det var. Hey Igor! Try to give us that poem from yesterday. You know, Какая стиха? the bar, you know. Авария. Судьба. Как? Рак. Я не могу помнить, это... Мозги не работают.
Зря это все. No magic. Don't worry, Igor. We find some magic for you. They sell it in bottles, you know. A bottle? Vodka? No good. Well, let's find a bar. Hvor længe var det, du sagde, han skulle blive her? Du edderkoppekvinde. Du lugter ikke kun om natten. Højere! Jeg skal lige huske at snakke ind i mikrofonen, og så lidt tættere på. Du edderkoppekvinde. Du lugter ikke kun om natten, men også om dagen. Når du kaster dit net... Hvad har du fanget? Transistorradio, blodpølse og et knæk. Jeg kiggede på dig, og pludselig var du væk. Det var så Pede med Edderkoppekvinden, som han selv har skrevet. No shit, det har jeg godt aldrig gættet. Vores næste oplæser er altså Igor fra Polen. Giv ham en hånd. Судьба, как ракета, летит по параболе, обычно во мраке и реже по радуге. Жил огненно-рыжий художник Гоген, богема, а в прошлом торговый агент. Он дал кругаля через Яву с Суматрой, чтобы дать сумасшедшим большой урок. Ржецы гоготали, а потом они плакали. Они поняли, что он был прав. Tak til Igor, og nu vil Pede vende tilbage med endnu et digt. Digtet Knækpølsemanden. Ej for fanden, ikke ham igen! Værsgo. Du ved da godt, at hvis mænd de søger en pige til at flytte ind, så er det fordi de er single, og de gerne vil have en kæreste. Eller de bøsser, og de vil et eller andet tøsesnak. Og hvad er problemet med det? Mænd, de er nogle svin. Også bøsser? Ja, også bøsser. Det er sgu da ikke noget velgørenhed, det her, vel, at du flytter ind hos dem? De kræver da bare huslejen ind på den der alternative måde. Ja, men hallo, det skulle da bedre bo hos en eller anden alkoholiseret journalist. Ja, eller i forhold til ham biologen fra sidste gang med græshopperne. Hvad er ham der tyskeren, der render rundt og siger, har du set med en græshoppen, Sofie? Ej, mand. Nej. Jeg gad sgu godt at bo sammen med nogen af min egen alder. Jeg håber, de der piger fra i går, de ringer. De sagde, de ville ringe i morgen. Nå, så må vi håbe det. Ja. Men vi spørger dem da bare, om de har en kæreste. Bare sådan? Ja, bare sådan. I er simpelthen for klamme. Totalt langt ude. Føj. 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 Hvorfor ringer I ikke bare til kontaktlinjen og siger, at jeg har et vedværelse? Jeg tror, vi skal ændre taktikken. Måske sådan spørge lidt mere raffineret ind til det. Så hvad siger din kæreste til, at du flytter sammen med sådan 3 fyre? Jeg har ikke nogen kæreste. Ja, min ekskæreste, han giver mig ikke lov. Han er jaloux? Ja, og rocker. Nå, okay. Ja, han passer bare på mig. Jamen, han har ikke noget imod det. Vi stoler 100% på hinanden. Vi vil altid være der for hinanden, og jeg kan faktisk huske en gang, hvor vi diskuterede, om man kunne være spejderleder alene. Og ved I, hvad han sagde? Nej. Jeg stoler 100% på dig. 100% på dig. Ja. Og det var 100%. Nej. Okay. Det er han. Ja. Eller du kan sidde her. Det er munden. Det hedder han selvfølgelig ikke rigtigt. Jeg hedder Sofie. Hej. Og du hedder? Theis. Theis. Hej. Hej.
Ligesom at til eksamen, det her shit. Nå, men hvad laver du så? Jeg er til eksamen. Hvad laver du, når du ikke er til eksamen? Jeg læser engelsk. Okay, så læser du sammen med Bosse? Bosse, som han, er... Ja, han er ikke lige nogen, det er ham, der bor her også. Okay. Eller han læser dansk. Okay, men så kan vi jo gå op og få stemt det sammen, når vi er færdige. Jamen, det er også fordi, jeg kunne virkelig finde noget af Hvad siger din kæreste egentlig til, at du flytter ind hos sådan 3 fyre? Så I spørger mig, om jeg har en kæreste? Måske. Det kommer sgu da an på, hvem der spørger. Hvad nu, hvis det er mig, der spørger? Jamen, så har jeg afgjort en kæreste, Theis. Den bad jeg vist selv om. Tror jeg. Så I kan styre mandehavnen, hvis I flytter ind? Der er ikke rigtig nogen mandehavn, nej. Altså, ja. Hvornår har du lyst til at flytte ind? Jeg tænker på uge 13, hvis det... Nej, det er Netto. Jeg er syg. Han er syg. Men han fejler. Jeg tror, han har fået hjertestop, af at gå af for meget. Bosse? Ja. Hvem har taget det sidste øl? I ved, jeg har brug for alkohol for at komme igennem dagen. Bosse? Normalt, altså, det er ikke... Nu sagde jeg godt nok lige, at... Det hedder Svig. Ja. Det er så dig, der er sprogspasser i huset. Ja, det tror jeg. Hej. PlayStation. Så meget for ingen mandehavn. Jeg tror ikke, de er bøsser. Det er de simpelthen for grimme tøjet til. Flytter du ind? Okay. Og eller en grim polak, der rendte rundt, mens der var en idiot, der blev ved med at spørge, om hvor fanden er bajserne henne? Vi solgte ikke varen helt op i smæl, du ved. Men okay, det er bedre end det sted, jeg bor nu, ikke? Så hvad? Ja, så jeg venter lige til de der 2 piger, de ringer. Ufatteligt, at så lækker en pige gider at flytte ind efter alt det, der er sket. Hvad mener du? Det er det udmærket indtryk, hun fik af stedet. Ufatteligt, hun gider at flytte ind. Boligmangel. Det er ikke kun skidt med boligmangel. Ammen for boligmangel. Ja, har du hørt, at jeg er blevet fyret ned fra Netto? Der mister din mand, der har dedikeret sit liv til firmaet. Det er ikke nogen skam at blive fyret fra en lavpraktikade. Jeg har altid et andet skoldjob lige rundt om hjørnet. You said it, Theis. Så fik jeg mit ønske opfyldt. Nu mangler du bare at knippe den ko.